Ja, nat har vi så måske 2 timer eller sådan noget. Ja, det er klart. Har det rundt? Eller bare det ikke spændt? Vi spændte. Vi spiste aftensmad 11:15, fordi jeg skulle faste. Så sent som muligt? Ja. Ja. Men så måtte jeg jo drikke ind til 7:00 i morges. Nå. Bare 2 timer inden operation. Ja. Så. Gustav, kan du komme i gang? Han synes ikke. Nå. Det var dejligt, tak. Så er det nok til i dag. Ja, måske til morgen. Kommer på hvor mange Ja. Jeg laver de der. Så kommer der undertræk. Men nede på opvågningen, så græd han rigtig, rigtig meget. Ikke? Lå han siden af dig? Det kan jeg ikke huske, om det. Nej, han lå i vuggen, ikke? Ja, så gav jeg. Ja, for jeg var fuldstændig. Jeg havde 3 børn. Jeg tænkte, hold da op, der er godt nok givet noget her. Så tog Michael ham op. Så faldt han bare til ro. Sådan. Husk, når han græder om natten. Ja. Hvordan føles det, Michael? Men hvad skal du sige nu? Hvad skal du sige nu? Simon. Nyheden? Hvad for noget? Hvad for noget? Der er flere nyheder. Der er 3 nyheder, ikke? Er der flere børn derinde? Nå, men så bare den der, jeg snart ikke kan høre, ikke at sige. Er Hvad er det så? Kommer der en til? Nå. Tina sagde godt, at der kunne være tid. Nå, jeg har sagt op. Har du? Ja. Tillykke med det. Tillykke, Michael. Det er jo lige så stor lykke. Først Ja. i 3. Så jeg gider ikke mere. Nej. Jeg ved godt, man tjener gode penge og sådan noget. Men Nej, det er ikke. nej, Hvad sagde du? det var han da noget skuffet over. Han er gal. Ja. Han var i hvert fald noget galt. Og det var han slet ikke klar over, at jeg kunne finde på at gøre og sådan noget. Nå. Så han var fuldstændig. Hvor har han været henne det sidste år? Jamen, jeg ved det ikke, fordi han siger, at der også er en regel. Der er en regel, der hedder, at man har 14 dages pres. Men de 14 dages pres kan bare holdes inden for 6 måneder. Ja, Jeg siger til mig, at jeg vil gerne have min 14 dages pres, når som jeg har født. Ja, selvfølgelig. Jamen, det kan ikke lade sig gøre. Jeg siger, så melder jeg mig syg. Altså, Ja. det er slut nu. Ja. Og jeg stopper først i 3. fordi jeg har en måneds opsigelse. Ja. Hold da. Så sådan er det. Nej, hvor er det fedt. Ja. Ja, det er jeg sådan set også godt tilfreds med. Så kigger vi stadigvæk lidt på den der ude på Nordre Frihavnsgade. Ja. Er det ikke den her ude? Ja. Den her lille forretning, der ligger derude nu. Jeg skal så ud og hente nogle papirer her i næste uge, som han giver mig. Så vil jeg tage til en revisor og snakke lidt med revisoren. Og han vil regne nogenlunde ud, hvor mange udgifter man har, og hvor meget omsætning man skal have om dagen, for at det kan løbe rundt. Ja. Og så lægger vi på det, så skal vi snakke med